Vi er nu til en matsuri, en religiøs fest, især inden for Shinto, ved helligdommen Iwashimitsu Hachimangu uden for Kyoto, hvor der hvert efterår udføres et karakteristisk ritual for de tre guder, der æres der. Kejser Ojin, andet navn er Hachiman, hans meget berømte mor, kejserinde Jingu, og hans hustru Himegami. Festen følger det traditionelle skema. Guderne nedkaldes til at tage bolig i deres shintai, som betyder gudens krop, og som ofte er et spejl. Men shintai holdes skjult for menigmand, og kun de øverste præster har lov til at bære dem. Dernæst bæres de i transportable skrin Mikoshi rundt i, eller i dette tilfælde ned til, byen, for at deres tilstedeværelse kan styrke det lokale samfund, for eksempel ved store afgrøder. Efter et midlertidigt ophold i en helligdom der, hvor shintai tages ud af de transportable skrin, føres de tilbage til den egentlige helligdom, og gennem ritualer sendes guderne bort med bønner om fortsat at være byens gode skytsguder. Næsten fremme ved det midlertidige ophold, standser processionen, da den bliver modtaget af musikanter. Der opføres nu en hellig dans foran de tre guder, akkurat som da dansegudinden Amano Uzume dansede foran klippehulen i myten, da solgudinden Amaterasu havde trukket sig tilbage. Shinto-guderne skal underholdes med dans, og deres foretrukne tidspunkt er natten. Klokken er nu 4:30 om morgenen. Efter de tre mikoshi er kommet inden for helligdomsområdet for den midlertidige helligdom, skal de enkeltvis bæres ind i helligdommen, og her tømmes for deres shintai, gudernes krop, af de øverste præster. Om formiddagen bliver disse shintai sat ind igen i de transportable skrin, og de bliver ført tilbage til hovedhelligdommen. Alt forløb ifølge planen med denne matsuri, bortset fra et tabubrud af de halvstore. Filmhold havde fået lov til at følge med, men skulle holde sig på behørig afstand af de tre mikoshi. Pludselig stod en ældre dame, blot 3 meter fra mikoshierne, noget der selvfølgelig ikke må foreviges på video, og der foregik nu en veritabel klapjagt på hende. Hun var tydeligt grebet af Shinto-gudernes nærvær. Hun gjorde bevægelser, som ville hun kaste sig ned og bede, men på strenge ordre fra den dirigerende Shinto-præst blev hun gennet ud gennem det hvide forhæng omkring området, som hun var kommet ind igennem. Pludselig fornemmede man som udenforstående tilskuer den gamle religions magt og betydning.